Hey, så har vi sådan en flot spidssag her på 24 cm lang skær. Med en fin harmonline og et masurbirk skaft. Meget mørk lillet. Hen er sort næsten. Rigtig smuk stykke. Tynd, flat slede. Cirka 2,2 mm tyk. Skarp. Som en i... Ja, klar til brug. Tynd, fin skaft. Det var alt for nu. Hej.